Hey, velkommen til vloggen. Det er tredje dag her i vinterferien, hvor jeg vlogger. Og jeg vlogger som sagt hele vinterferien, så der kommer fuld drøn på med alt muligt spændende. I dag, der skal jeg ud til mine forældre igen. Bare ud og slappe af, holde lidt vinterferie. Går lige at være deroppe. Der er en masse lækre steder, man kan skyde en masse fede timelapse og flyve med drone og sådan noget. Jeg føler virkelig, at ja, så jeg kan faktisk rigtig, rigtig godt lide at lave naturbilleder og ja, i virkeligheden bare kæle for kameraføring og sådan noget. Det synes jeg er vildt spændende. Det tænder mig rigtig meget i de vlogs her. Så det skal jeg op og lave. Og jeg skal have ham der lille med. Den der lille fyr der. Hej. Og imens jeg er hos mine forældre, så skal min søster låne min lejlighed. Hun er lige fyldt 18. Og så jeg har lige gjort en lille ting klar til hende her. Det er hendes gave. Og så har jeg lige, ja. Hun kommer sammen med sin kæreste, skal lige låne, hvad hedder det, lejligheden en uges tid. Eller slå rollen over weekenden. Så nu kommer de og henter mig. Jeg bliver hentet i bil. Det er bare. Så, men vi ses lige om lidt. Yes, så kom jeg hjem til mine forældre, og da jeg kommer ind ad døren, så finder jeg ud af, at jeg har glemt at sætte den rigtige outro på min vlog, som skulle være op her kl. 15, og ja, så nu har jeg været nødt til at tage den ned og redigere den om, fordi den rigtige outro, som sagt, ikke var den rigtige inden, og nu skal jeg uploade den, og mit forældres internet, det er altså sygt langsomt, så jeg, ja, den kommer først ud. Jeg tror, den bliver nok en 6-7 stykker eller sådan noget, før den kommer ud. Så beklager, men det sker en gang imellem. Teknikken lige driller. Så men jeg tænker nu her, så vil jeg lige gå ned til søen hernede, ned ved Arresø. Der er sindssygt flot lige nu. Der er is på søen, og så er der en solnedgang, der er sådan på vej, og så er der rimelig god bevægelse i skyerne i dag, fordi det blæser ret meget. Jeg kommer ikke ud at flyve med min drone i dag. Jeg skal nok i løbet af vinterferien flyve en masse med dronen. Men i dag, der tænker jeg lige vil lave en masse lækre timelapse. Jeg tror, jeg skyder en 3-4 stykker dernede, så de kommer her. Sammen, så fik jeg lige skudt de der timelapse der, og ja, har mellemtiden lige spist lidt mad og slappet lidt af. Så, som I nok kunne se i thumbnailen, så har jeg skrevet, at jeg har en stor nyhed på min kanal. Det er noget, som jeg har gået og tænkt over rigtig længe og overvejet meget kraftigt. Jeg har været lidt i tvivl, fordi at, jeg har været nervøs sådan, for, hvordan ja, faktisk I skulle tage imod det her på kanalen. Fordi jeg har lavet comedy i rigtig lang tid, men jeg føler ikke rigtig længere, at jeg har sådan helt det samme drive til at lave den type videoer længere. Det er sådan helt klassisk i YouTube. Jeg har besluttet, at jeg gerne vil være daily vlogger. Og faktisk virkelig ikke i tvivl længere. Jeg har gået sådan og vendt i mit hoved de sidste par dage, og også nogle uger før og måneder før det, men jeg føler først sådan rigtig nu, at det er det, jeg kan mærke, jeg brænder for. Det at lave sådan blandt andet naturbilleder, og som I kan se her i vloggen, timelapse, og flyve med den drone forskellige steder også. Natur, jeg synes, det er udfordrende, det er sjovt, og det er der, jeg kan mærke, at min lyst til YouTube, den virkelig tager til. Og det vigtigste, hvis man skal lave så meget YouTube, som jeg gerne vil, jamen så er det vigtigt at finde noget, som man synes er spændende at lave, og det er, synes jeg bare, vlogging er. Så jeg er daily vlogger nu. Fra nu af, så får I en video hver dag, så må vi se, hvor lang tid jeg kan holde det. Jeg vil selvfølgelig bare køre, så længe det kører, og har også allerede nogle ting i støbeskeen til jer. Jeg er i dialog med Splay og sammen med Fute, om vi skal lave noget content, muligvis. Jeg vil ikke sige for meget nu, der er ikke noget, der er sådan helt 100% sikkert. Men i hvert fald, så kan jeg da godt sige, at jeg kunne rigtig godt tænke mig at komme ud og rejse, og lave nogle fede rejsevlogs til jer.
blandt andet. Og en masse andet selvfølgelig også. Så er der selvfølgelig en masse, der måske vil være ked af, hvis Carsten stopper. Og til det, der vil jeg sige, at jeg tænker mig at starte en second channel. Så der er en gang, at man kommer comedy til jer. Der vil jeg fortsætte Carsten på den kanal. Plus nogle andre ting, hvis jeg sådan lige er inde, brænder ind med et eller andet projekt, som ikke lige passer til vloggen. Men ellers også vil jeg også bruge min vloggen-kanal til Q&A's en gang imellem, når jeg ikke måske lige har tid til at filme min vlog. Men udgangspunktet er i hvert fald, at der skal komme en video hver dag, og så dele vlogger. Så men skriv gerne ned i kommentarfeltet, hvad I synes, og kom ind med idéer og sådan noget. Jeg er modtagelig for alt muligt, så det gør jeg bare. Det vil være rigtig glad for, lige høre jeres mening og sådan noget. Så fra nu af, daily vlog. Jeg vil runde vloggen af og ligge og se lidt HBO. Jeg læser lige i øjeblikket, så ser jeg Vikings. Der er kommet en ny sæson for ikke så lang tid siden, så den skal jeg lige tjekke op på. Så, men vi ses i morgen. Jeg regner med, at jeg skal flyve noget droneværk og alt muligt. Så det skal nok blive en god dag i morgen. Vi ses. Hej!